Velkommen til programmet Aktiespekulanterne. I årets sidste afsnit skal vi kigge på årets mest skuffende aktie i Danmark. Og til at belyse dette har vi med os over telefonen investeringsekspert Jens Erik Nielsen. Goddag, hr. Nielsen. Hvis du skal se tilbage på året, der gik, hvilken aktie fortryder du så mest, at du har haft i din portefølje? Jeg har haft et par aktier, jeg har brændt den alderen rigtig, rigtig meget på. Men hvis der er en aktie, jeg virkelig fortryder, at jeg har investeret i, så er det Brøndby-aktien. Brøndby-aktien er faldet rigtig meget allerede fra marts måned af, da de kom ud med deres Q1-regnskab, hvor den faldt 20%. Og siden da er den faktisk faldet med hele 40%. Hvis du kigger på en årrække over 5 år, så er den faldet med 75%. Er det så en aktie, du overvejer at gå ind i nu, hvor den er helt nede i kurs 0,55? Jeg synes, den nuværende kurs er ved at se ret interessant ud. Den er ret billig nu, og de gør det rigtig godt i Så du vil mene, der er lys for enden af tunnelen for alle de standhaftige Brøndby-aktionærer, der har holdt fast i aktien her i selv de lidt mørke tider? Ja, det tror jeg på. De skal holde fast. Okay, ja. De skal holde fast. Men hr. Nielsen, mange tak, fordi du var med os, og rigtig godt nytår til dig. Og til alle jer seere, tak for et rigtig, rigtig godt 2016. Vi håber meget, I vil se vores program igen i 2017, og have en rigtig, rigtig god aften. Pas på jer selv derude. Hej.